I aften i Masterchef Grill. Velkommen til Henrik Jürk. Han er en mand, der i den grad har styr på grillen. Og I skal selvfølgelig lave surf and turf i dag. Jeg tænker, det er sådan noget japansk noget. Krebs. Goodbye. Wow! Min bøf er helt sort. Jeg kan ikke redde den. Det, I skal lave, det er en af mine desserter. Jeg har svært ved at forene dessert og grill. Jeg har ingen idé om, hvad det er, jeg laver. Så er der fynske citronfromage. Aftens deltagere er tv-vært Mathias Hundebøl, politiker Pia Allerslev og entertainer Amin Jensen. Jeg glæder mig, og jeg er kommet længere, end jeg havde regnet med. Bare det kunne sige, at man er gået til finaleugen i Masterchef, det kan man sgu godt lave en Facebook-opdatering med. Hvis jeg ikke taber i dag, så er jeg faktisk i finalen. Det er jo vanvittigt. Velkommen til Henrik Jürk. Hej. Han er en mand, der i den grad har styr på grillen og dens egenskaber. Han er indehaver af Restaurant Kul i Kødbyen her i København. Det er en af mine sådan nye yndlingsrestauranter, og de laver det vildeste mad. Og så er det ham, der skal styre slagets gang i dag. Og Henrik, hvad er det, der kendetegner dit køkken? Det, der kendetegner mit køkken, det er selvfølgelig, at vi griller. Super internationalt, minimalistisk køkken. Og nogle ting, vi godt kan lide, det er for eksempel især surf and turf. Jeg tænker, det er sådan noget japansk noget. Surf and turf. De få gange om året, hvor jeg er på et rigtig godt bøfsted, så bestiller jeg altid surf and turf. Og I skal selvfølgelig lave surf and turf i dag. Okay. Surf betyder brænding, turf, det betyder tørv. Altså, I skal lave noget fra landjorden og havet på én tallerken. Vores eneste kriterie er, at I selvfølgelig skal bruge ribeye. Yes. Og krebs. Krebs? Der er fest. De ser levende ud. Han løfter klokken, og så vælter det bare ud med de smukkeste, små, frække krebsdyr, som bare sådan kravler baglæns væk. Jeg skal væk. Jeg faldt på gulvet. Er du sindssygt? I kan frit forsyne jer i spisekammeret, og I har altså 30 minutter til at lave jeres surf and turf ret med ribeye og krebs. Tiden, den starter nu. Tak. Første vælger! Krebsebærser. Jeg har prøvet at lave krebs mange gange, bare ikke i levende tilstand. Så det her, det er min første sådan, bekendtskab med en levende krebs. Smør. Ja, kommer lige flyvende. Giv tid, står der buskes nu. Prøv Henrik, hvad skal man være rigtig opmærksom på, når man laver surf and turf? Det allersværeste, det er at kombinere kødets kraft med skaldyrets sarte sødme. Og det er det, der er det svære, at kombinere de to ting, så det går op i en højere enhed, så du kan smage alle nuancer i maden. Når nu man skal behandle krebs, man får dem jo levende. Yes. Hvad gør man så? Altså, den måde, man gør det mest human på, hvis man kan sige det på den måde, det er jo lige at blanchere dem i 5 sekunder, så du egentlig gør dem bevidstløse og besvimer. Goodbye. Det er simpelthen ned og blanchere op igen og knække halen af. Og knække halen af, og så husk at tage tarmen. Okay, luk forsøg. Slap af, kammerat. Jeg tror, at en af grundene til, at det er gået mig godt de seneste dage her, det er, at jeg har holdt fast til min plan om keep it simple. Så de her krebs, de skal bare i noget smør, og der skal hældes smør ud over den der bøf, når den er færdig. Og der må godt være lidt smag fra noget chili og noget hvidløg, men det er det. Og så er det vigtigt, at man lige får vrikket med det ene haleled, fordi så kan man hive krabbens indvold ud, fordi de smager ikke så godt. Det generer mig ikke at røve dem, det gør det altså ikke. Det er helt okay. Man har jo den der flap, man trækker ud i, så det er jo i virkeligheden en ret ren proces. Ej, hvor går det nemt. Jeg er helt bekymret, men jeg gør det rigtigt, synes jeg ikke. Min ret er jo Amerika. 2 kontinenter mødes. Amerika og Asien. Jeg har aldrig prøvet at lave det, hvor man blander de der to. Jeg synes, det er en super fed idé, men det har jeg sgu aldrig prøvet. Surf and turf er jo ligesom 2 forskelligheder, der mødes. Og så tænker jeg også, at det er 2 forskelligheder, Amerika og Asien. Så det er det, der føder ideen. Det er ret spændende i dag at skulle blive bedømt af en mand, hvis surf and turf jeg selv har spist. Det er bare så skræmmende, eller Mathias. Ja, hvad er det ikke det? Når man har spist dernede, og man bare ved, hvor lækkert deres mad er. Jamen. Og det så er det, vi skal vurderes på, ikke? Og jeg har tænkt mig at lave en spansk udgave af surf and turf i dag. Så får jeg lyst til at lave
en af mine spanske livretter, der hedder gambas aioli, som egentlig bare er rejer i olie, hvidløg og chili, men så laver det med de her krabsehaler i stedet for. Så gik det første kvarter. I har et kvarter tilbage. Tak, chef. Hej, Amin. Hej. Hvad skal du lave? Jamen, jeg laver næsten en standard, ribeye bøf. Ja. Men så blander jeg det med det kinesiske køkken. Så jeg bruger chili, hvidløg og ingefær. Ja. Og så ananas. Yes, ananas, hvordan? Til en tynd skive grillet oven på toppen. Hvad tænker du i forhold til din bøf? Du skal nok have lidt mere tid, og måske lidt indirekte varme også. Så godt grillet. Og så hvad har vi over på? Der vil bare have lidt tilbehør. Ja, persillerod, kartoffel. Ja. Det lyder spændende. Amin, held og lykke. Tak. Jeg har lige været nede hos Amin, og han har tænkt sig at lave sin bøf over indirekte varme. Det, jeg håber, han mener, det er, at han selvfølgelig giver den et ordentligt skud varme, og så rykker den lidt ud til siden, eller tager den lidt af og vender den lidt en gang imellem, sådan, så den lige så stille hviler færdigt. Det er jo det, vi helst vil have, ikke? Ja. Til bøffen, der laver han de her krabsehaler med en masse chili. Jeg har ikke smagt på det, men det kunne godt se ud som om, at den i hvert fald også får et skud chili. Jeg synes måske, man kunne være lidt i tvivl om han er gået i gang tidsnok med at grille. Men det må tiden vise. Så får den lige lov til at stå her og hygge sig med det. Jamen, jeg tænker, der skal noget ind, som er lidt syrligt og lidt fedt, så jeg beslutter mig for at lave en mayonnaise, men at putte en masse estragon i, så den sådan får lidt karakter af at være en kold banæse. Hej, Pia. Hej. Surf and turf. Ja. En ordentlig bøf. I love it. Hvad har du gjort ved den? Jamen, jeg har lavet bare en hurtig dressing med noget olivenolie og noget lige hurtigt svitset chili og hvidløg og nogle urter. Okay. Og så bare lige svøbes sådan godt. Så du pakker den godt ind i olivenolie? Olivenolie og urter. Okay. Asparges? Asparges, nogle grillede citroner og fennikel. Hvad med din krebs? Ja, mine krebs, de får et hurtigt svits. Så de bliver lige stegt af? Ja, men ikke andet, fordi jeg kan vildt godt lide den helt rene smag. Det er jo en simpel ret. Der er ikke meget at gemme sig bagved. Nej, det er det. Og det er også derfor, at jeg har virkelig prøvet at sådan keep it simple. Held og lykke med den. Tak for det. Min plan er at sætte bøffen på direkte varme, så den får karakteren og farven. Og så på indirekte varme, for så kan jeg gå tilbage i køkkenet og arbejde videre. Kære venner, så har I 10 minutter igen. Ja, tusind tak. Ja, tak. Kryds fingre. Amin, Ja, der er 10 minutter tilbage. tak skal du have. Jeg bliver en lille smule bekymret for, hvordan den der flammesmag, hvad den gør. Sådan. Det er en kæmpe bøf, den her. Og jeg kan ikke se, at den kan nå at blive færdig, hvis ikke den får et ordentligt gang varme. Jeg synes, det kører, og min bøf får sådan nogle fine mønstre, og men de kommer jo altid og brokker sig lidt, altså. Hej, Mathias. Hej så. Der er gang i grillen. Ja, det er det. Kan du få det til at fungere? Ja, det synes jeg. Hvordan med stegetiden på bøffen og sådan noget? Tror du kan nå det? Ja, det tror jeg. Den skal jo ikke være gennemstegt. Det er jo ikke til min farfar. Det er til 3 voksne mænd, der godt kan lide god mad, der smager kød. Så får den 3 minutter på hver side. Så har jeg lavet en kold banæse. En kold banæse? Ja, altså i virkeligheden en estragon-mayonnaise, som er lidt mere spicy. Så den håber jeg kan ligge ved siden af. Det er den, der får dig igennem? Ja, det er det. Det glæder mig til at smage. Så den grilles. Held og lykke. Tusind tak. Mathias, han har lavet en kold banæse. Det kalder han den indtil videre. Jeg kan i hvert fald sige, at han har startet for sent med at stege sin bøf. Jeg nægter at tro på, at han når at få det lavet færdigt. Og noget af det her med at få låget på, og få røgen rundt, og få grillsmagen, få kullet op, ikke? Er essensen i grillningen. Lige præcis. Det gør han heller ikke. Og det vil jo egentlig hjælpe ham nu, hvor han er bagud i forhold til at stege sin bøf. Og mine små grønne sataner her.
Sådan. Så skal der kraftedeme anrettes, du. Kære venner, så er der 5 minutter tilbage, før I skal aflevere op hos os. Er det forstået? Yep. Ja, chef. Pia, du har 5 minutter tilbage. Ja, tak. Man skal prikke. Nej, men det er jo, man kan jo mærke, ligesom, og efterhånden, som man har gjort det flere og flere gange, så tænker man ikke over den der med, skal det være medium, well done, men at man simpelthen bare kan mærke på kødet, nu er den ved at være der. Amin, han er jo den store grillbil, så jeg tænker, lad mig lige se, hvad han laver derovre, om jeg ikke kan lure et trick eller to. Og kigger tilbage på min bøf, som allerede er helt sort og branket, og tænker, jeg kan ikke redde den. Så er det sidste minut, kære venner. Ja, tak. Det er modtaget. Jeg afleverer, da der er 30 sekunder tilbage. Jeg er i overskud. Jeg er stolt af, hvad jeg har lavet. Og jeg er nået til det punkt, nu kan jeg ikke gøre mere. Værsgo, de her. Så er der 30 sekunder, de skal aflevere heroppe. Det stresser mig faktisk lidt de sidste 30 sekunder, fordi at jeg er færdig, så tænker jeg, der er et eller andet, jeg har glemt. 10, 9, 8, Det var det, jeg havde glemt. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Den sidder lige i skabet, den der. Kære venner, vi glæder os til at smage på jeres surfen tøfretter. Og lad mig lige minde jer om, det er en fordel til dagens næste konkurrence, det her det drejer sig om. Og vi starter med din, Amin. Hvad har du lavet? Jeg har valgt at køre USA møder Asien, så brug de asiatiske krydderier, chili, hvidløg, ingefær, lidt sorterede grøntsager. Bare den har den farve, som jeg er gået efter. Man kan næsten høre den sige mu. Grillguderne hader mig. Det er min version af en klassisk citronformage. Jeg tror aldrig, jeg har brugt husblas før. Nej. Det er min mødom, der bliver taget. Der er surf and turf i MasterChef Grill. Og her er det især vigtigt at ramme den helt perfekt grillede ribeye. Man kan næsten høre den sige mu, så rå er den. Og der tænker jeg, din indirekte varme, det kan du ikke bruge til en skid her. Det er flammer, vi skal bruge til noget. Amin, først og fremmest, din idé om at lave 2 kontinenter, der møder hinanden, det er en rigtig god idé. Det passer godt til bøffen. Jeg kan godt lide den her chili spiciness, der kommer ind. Hvis du har haft mulighed for at komme en lille smule mere, måske fish sauce eller et eller andet ind, der lige gav lidt mere power til den, ud over bare den der meget skarpe chili, så er det endnu bedre. Din ananas synes jeg ikke har noget at gøre på den her tallerken. God idé med indirekte varme. Din bøf har fået en rigtig flot overflade. Det er bare rigtig synd, at du ikke startede tidligere, fordi indirekte varme, det tager længere tid. Derfor så er din bøf, den er for rå for mig med det. Personligt synes jeg, at din krabs er en lille smule for spicy. De forsvinder en lille smule i det. Jeg savner en lille smule mere røgsmag i kødet, lidt mere kulsmag, og til min mening kunne den godt have været stegt en lille smule mere også. Amin, jeg ville have ønsket, at du havde været så modig, at du havde givet os et par slices af kødet, og så din skaldyr. Men skulle man spise hele den her bøf til den mængde af skaldyr, der var, Så er det for få. så er der for få. Ja. Tak for mad. Velkommen. Pia, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet en bøf helt, altså keep it simple. Asparges, grillet citron, lidt fennikel, og prøvet at holde de her haler så simple som overhovedet muligt. Min er bare sort, og jeg er sikker på, at det der, det er ikke godt. Pias bøf er jo perfekt. Jeg ved ikke, om Pia har sørget for gennem nogle politiske kontakter at få en bedre grill end os andre. Jeg kan se, den er flot indvendig. Det er bare det ydre, der er noget skidt. Pia, I skulle lave en ribeye, og det er i min optik et stykke kød, der når det er
godt fedt marmoreret, han har en god størrelse, skal have en over nakken på grillen. Og det har du givet den. I den grad. Det er jo det, jeg har gjort. Jeg synes, det er rigtig lækkert, at den har så meget grilloverflade, som den har her. Men du bevæger dig ud af en tangent, hvor nogen vil begynde at stå af, fordi der er rigtig meget, der er rigtig mørkt på den. Men det giver din bøf karakter. Og så er der et andet plus ved den. Den er grillet sindssygt flot. Tak. Den sidder lige i skab. Tak. Mere behøver jeg vist ikke at sige. Jeg synes, vi har det samme problem her, hvis vi lige skal starte med det, der ikke er så godt. Det er, at skaldyrene forsvinder. Der er simpelthen ikke nok skalddyr på jeres tallerkener. Det er næsten half and half, der skal være. Men rigtigt, jeg kan virkelig godt lide den måde, du har grillet på, fordi der kommer lidt mere kul og lidt mere røg på bøffen. Og den er stegt godt. Jeg synes også, at den her skal være stegt medium, fordi så smelter fedten mere ind i, og det giver mere smag til kødet simpelthen. Jeg synes grundlæggende, det lykkes rigtig flot for dig. Men der er faktisk noget på tallerkenen, som jeg egentlig ikke bryder mig om. Fennikel. Præcis. Dine asparges smager super godt. De har ikke fået for meget. De har smagen af grill, men de har stadigvæk sprødheden og saftigheden. Det passer sindssygt godt til sådan en bøf. Aspargesen gør sådan set det, som fenniklen gør. Din grillede citron har en relevant ting at gøre på tallerkenen. Det har fenniklen ikke. Ja. Okay. Tak for mad. Velbekomme. Mathias, Ja. hvad har du lavet til os? Jeg har grillet vores ribeye, så har jeg lavet en estragon mayonnaise, grillet lidt asparges, et rødløg og lidt citron. Den er rå. Hvad kan jeg sige? Grillguderne hader mig. Mathias, du har truffet en masse rigtige valg. Der er asparges, der er grillet, der er noget løg, der er grillet. Du har lavet en rigtig god mayonnaise. Det er egentlig ting, der gør noget godt for en grilleret. Og alt det er man enormt glad for, indtil man når til din bøf. Fordi at du skulle måske have brugt lidt mere tid på den. Ja. Som du kan se her, så sidder der sådan nogle hvide bræmmer af utilberedt fedt. Ja. Det gider man ikke at spise. Nej. Altså, med den bøf der, jeg kan ikke rigtig forsvare mig. Som Milke siger, du har ikke givet din bøf nok grillsmag. Der skal noget røg ind, du skal kunne mærke trækullet i kødet. Det er det, der ligesom er formålet ved at grille, det er, at du kan ændre smagen i stedet for at bruge en stegepande. Jeg ved det godt, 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 jeg ved det godt. Der skulle være mere varme, og den skulle have haft noget længere tid, så du har fået lidt sprød skorpe. Til gengæld så har du lavet en flot mayonnaise. Rigtig flot, faktisk. Opgaven bestod jo egentlig i at lave en ret surf and turf. Men vi synes egentlig ikke, at der er nogen af jer, der formåede at integrere skaldyrene med kødet. Den af jer, der vinder den her konkurrence, og dermed tager en vigtig fordel med sig videre til dagens næste konkurrence. Det er selvfølgelig dig, Pia. Yes, tak. Og alligevel, nej, så endnu en gang er der pres på mine skuldre. Endnu en gang vil drengene prøve at jagte mig. Tak. Pia, du har vundet fordelen til næste konkurrence. Tillykke med det. Tak. Henrik, dagens næste konkurrence, der bliver vi ved med at udforske dit køkken. Så vil du ikke præsentere den næste ret for deltagerne? Det, I skal lave, det er en af mine desserter. Jeg har svært ved at forene dessert og grill. Det er sådan en lidt mærkelig konsistens, synes jeg. Jeg synes, det er lidt svært at se, hvad det egentlig er. Det er min version af en klassisk citronfromage. Først tænker jeg citronfromage på grill. Hvad for noget er det, der skal grilles? Skal man ryge fromagen, efter man har lavet den? Min citronfromage består af fromage, grillede citroner, syltede pærer, som er grillet med rengs, en mælkeis og grillet hasselnødder. Det er jo ikke bare en citronfromage, fordi så er der citronfromage på bunden med grillede citroner, og så er der lige nogle grillede pærer, og så er der lige en hjemmelavet is, og så skal du også lige lave noget marengs, og så skal du også lige lave en hjemmelavet sirup, og så skal du også... What? Den her opgave er den sværeste ubetinget. Pia, du er fordelsvinder fra konkurrencen tidligere. Det vil sige, du skal bestemme, hvilke to af jer, der får 60 minutter til rådighed, og hvem du kun vil tildele 55 minutter. Det her, det er jo en super fordel. Det er jo en rigtig fordel at få. Du har lige et par sekunder til at tænke dig om. Jamen, jeg regner med at få lidt hjælp fra Pia. Vi flirter lidt. Vi har en god connection. Se, hvem hun bedst kan lide. Pia, hvem skal have 60 minutter? Det skal Mathias. Mathias Kamikaze, han skal nok fuck det hele op alligevel. Så lad bare ham få en time til det her. Og hvem mere? Og mig selv, selvfølgelig.
Det vil sige, Amin, Ej. du har kun... Og hende har jeg kørt hjem. Og jeg tog ikke engang dieselpenge. Det er fordi, du er så cool. Amin, du har altså kun fået 55 minutter af Pia til at lave Henriks citronformage. Du kan klare det. Det er derfor, jeg gør det. Mathias og Pia, det betyder altså, at I har 60 minutter til jeres rådighed. Hvorimod, Amin, du har 55 minutter. Alt, hvad I skal bruge af opskrift og råvarer, står klar i jeres køkkener. Jeg håber, I er klar. I har 60 minutter, og de starter nu. Tak, chef. Tak. Amin, du må godt gå derover. Og tak. Held og lykke. Tak. I lige måde. Okay, vi skal ud og grille. Jeg skimmer hurtigt den her 60-siders opskrift og beslutter, at jeg må hellere se at få grillet det, der skal grilles, fordi så kan jeg bruge resten af tiden i køkkenet. De basser her skal grilles. Vi skal have de her drenge ud. Jeg løber til grillen. Æggeblom, sukker, saftskallen, grilles, citronsyre der. Der skal grilles nogle hasselnødder, nogle vaniljestænger, en citron og nogle pærer. Amin, din tid starter nu. Tak. De andre er allerede ude ved grillen, og jeg tænker, hvis jeg skal indhente den her tid, så det første, jeg tænker, det er det der husplads, for det er blød. Der er ikke nogen af de andre, som har sat deres husplads i valg. Det kan være, det kan give mig nogle minutter. Det er lidt svært at vurdere, hvornår fanden lortet er færdig, hva'? Ja. Så begynder der at ske. Hej, Amin. Hej. Vi har beholdt den gode grill til dig. Løber du ind, Mathias? Ja, det gør jeg sgu. Så løber jeg sgu med dig. Gør det! Ved du hvad? Så må det lige stå. Det er sgu ikke tid til det her. Citronformage. Jeg har nu så lavet før. Nej, men min farmor lavede den. Men det bliver du jo ikke dygtig af, kan man sige. Nej, jeg har aldrig lavet citronformage før. Jeg tror aldrig, jeg har brugt husplads før. Nej. Og jeg har aldrig lavet is før. Det er min mødom, der bliver taget på rigtig mange områder i dagens program. Hvorfor tror du fik 60 minutter? Det gjorde jeg, fordi at Pia, hun undervurderer mig. Sådan. Hello. Tak for det. Tak, chef. Nå, skal vi i gang her. Citroner skrælles, grilles. Jeg har været nede med Mathias. Han har aldrig lavet en citronformage før. I nogen afskygning. Hverken en grillet eller en almindelig eller noget som helst. Men noget, jeg kan være rigtig spændt på med det her, det er, om han har fået grillet sine ting nok til, at man kan smage den her grillsmag. Det synes jeg ikke så sådan ud. Og det er, om han forstår det her med husplads. Det skal altså virkelig, virkelig opløses, før man putter det i. Og det skal ned i en masse, der ikke er for koldt, ellers så er det lavet gnister og sådan noget. Wow. Det går pissegodt, det her. Nu er der ikke tid til mere. Hej, Amin. Hej. Du er i gang med at grille dine citroner. Jeg er i gang med at grille citronen. Ja. Må jeg ikke lige starte med at spørge, hvor er det, du skal indhente tid? Huspladsen, der er ingen af dem, der har sat den blød, tror jeg. Det har du gjort, eller hvad? Ja. Nå, det Jeg er har meget sat den smart. blød allerede nu. Det bliver spændende, at det får nogen indvirkning. Har du lavet citronformage før? Nej, Milke, det har jeg ikke. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der har. Nej, jeg har lavet cheesecake, som er lidt det samme. I hvert fald det der med citron og få det til at stive det. Ja. Men Det er så nok også det eneste, de to ting har med. ellers er det ikke skid, men han gør dig. Udover at du selvfølgelig har et handicap i forhold til tiden, hvad tænker du så er udfordringen her? Jo, noget brænder på, og så det der flydende Kvælstof der, det har jeg heller ikke prøvet at arbejde med. Held og lykke med dem. Tak. Men jeg synes generelt, nu kigger jeg lige i køkkenet også, at det er som om, de har været en lille smule bange for grillen. De har været for bange for, at det skulle få for meget. Alt at det er meget, meget let grillet, så min største concern er, det er, at der kommer ikke nok grillsmag, som vi godt vil have. Men lad os nu se, det kan være, det overrasker os. Okay, rolig. Hvad sker der med det der piskeapparat? Bare man lige trykker en lille smule på den her, så står der jo simpelthen fløde ud over det hele. Hvor vil jeg købe sådan en her? Den er effektiv. Altså, 4 sekunder inde i den her opgave, der ligner mit køkken allerede noget, der har været i krig. Flot, Pia. Og der er flødeskum ud over det hele. Skulle man lige være et skarn? Flødeskum. Det er seriøst en af Guds bedste opfindelser. Jeg hader at være en svag kvinde. Der er ikke noget værre. Jeg bruger aldrig de der tøsetricks med at sige, skat, kan du ikke hjælpe mig? Mathias! Men jeg ved, jeg er presset i tid, så det hjælper ikke. Jeg spiller smart og helt og alt muligt andet her. Gider du åbne den der for mig? Okay. Ja.
Så skal hun lige bruge mine muscles. Den fanden er lukket, det her, altså. Sådan. Bytter. De her 5 minutter, Pia har givet mig ekstra. Dem ender jeg faktisk med at bruge på hende. Det er dejligt. Tak, min ven. Jeg har slet ikke nogen fornemmelse, hvor langt de andre er. Jamen, jeg tænker, det er vigtigt for mig at bevare roen, fordi man ser det også med faldgræder, at de går stærkt. De løber aldrig, fordi så er det, de taber ting, eller falder og slår sig. Så bevare roen og ikke gå for hurtigt. Hej, Pia. Har du prøvet på at lave citronfromage før? Ja, det har jeg faktisk. Er du lykkedes med det? Ja, det er jeg også. Jeg havde en mormor, som var sindssygt god til at lave den, og hun lærte mig faktisk at gøre det. Okay. Den del er du ikke så nervøs for? Nej. Men er der noget andet, så er du nervøs for? Jamen, altså, jeg synes, det er virkelig mange ting. Alle lagene. Lagene, elementerne? Ja. Okay. Hvad tænker du, der skal fungere for, at det lykkes? Jamen, at alle smagsnuancer skal passe sammen, og der ikke er noget, der skal have været for meget eller for lidt. Okay. 150 gram. Jamen, så skal jeg så måle sukker og nogle æggeblommer. Og jeg får hældt æggeblommerne op, og så skal jeg ligesom afmåle sukkeret. Sker der? Hvad er det? Hvad laver den? For helvede. Vi starter forfra. Du fik muligheden for at fordele tiden imellem. Ja. Glad for det valg, du traf? Ja, det tror jeg, det er helt rigtigt. Jeg tror, han prøver at se, hvor rolig han er. Han er jo en klippe. Præcis, og du er ikke så bange for... Nej, kamikaze. Ved du hvad? Jeg glæder mig til at se, hvordan det går for dig, tak. om du har valgt rigtigt. Ja, det håber jeg virkelig, jeg har. Held og lykke med det. Tak skal du have. Hvorfor står den på centiliter? Jeg har så været så dum, at i stedet for at stille vægten på gram, så har jeg stillet den på centiliter. Jeg har ingen idé om, hvad det er, jeg laver. Jeg vil rigtig gerne have, at den snart begynder at stivne, den. I MasterChef Grill kæmper de 3 deltagere om at grille den perfekte citronfromage. Hvorfor står den på centiliter? Jeg har så været så dum, at i stedet for at stille vægten på gram, så har jeg stillet den på centiliter. Sådan. Det bliver et 3. forsøg lykkes. Og jeg vil godt undskylde til alle de høns, der har lagt i æg. Jeg har brugt citronsyre, jeg har brugt husbær, jeg har brugt citron, jeg har brugt sukker, jeg har brugt æbleblom, jeg har brugt æggehvider. Perfekt. Tak. Ham der i. Så er halvdelen af jeres tid gået. I har 30 minutter tilbage. Ja, tak. Tak. Må jeg låne en lille smule æg af dig? Ja. Jeg er lidt tør. Er du løbet tør? Ja. Jeg fornemmer en alliance derovre. Værsgo. Bum. Tusind tak, skat. Så er jeg jo glad for, at vi fik at vide, at den må være mellem 50 og 60 pis. Pludselig, fordi jeg ikke har været opmærksom, så er den oppe på 60. 60? Ish. Og jeg kan simpelthen ikke overskue start forfra. Så jeg træffer en hurtig beslutning og siger, må ikke det går? Ja. Kan jeg se, hvad der foregår? Første 3 gange, jeg hælder i, så vælter det ud med den der masse, som skulle gerne blive til noget is. Okay, bliver det bare ved? Så er I inde på opløbsstrækningen. Der er 15 minutter til jeres placerer, der skal stå op ved os. Ja, tak. Tak. Jeg bliver bare ved. På et eller andet tidspunkt, så stivner det, så går det nok alt sammen. Jeg vil rigtig gerne have, at den snart begynder at stivne, den her. Det virker ikke. Kom nu, frys nu. Jeg kan jo ikke stå her hele dagen. Jeg har 15 ting mere, jeg skal nå. Og der sker absolut ingenting. Så overgiver jeg mig. Henter en skål, der er stor. Putter det sidste af den masse, jeg har, ned i. Og så virker det jo.
Har marengs i hvert fald. Jeg kvejer mig jo, fordi jeg tager hele den her kæmpe isportion og bare hælder nitroglycerin, har jeg lyst til at sige, ned i. Der går 2 minutter eller 3 minutter, før jeg tænker, måske skulle jeg hælde ned over en lidt mindre skål, og så kunne det fryse hurtigere. Men jeg tilter lige der. Det går meget bedre, men det fryser meget ud i kanterne, ikke inde i midten og sådan noget. Og jeg står og prøver at huske, hvordan fanden er det, man gør med sådan noget. Og jeg har ingen idé om, hvad det er, jeg laver. Sådan. Så er der fynske citronfromage. Hæft, det smager godt. Uanset hvad de siger, så kan så for jeg har smagt den, og den smager fantastisk. Sådan. Så er det de sidste 5 minutter. Jeg aner ikke, hvordan sådan en her virker. Jeg kan ikke få den til at tænde, jeg kan ikke få den til noget som helst, og tiden, den løber altså stærkt. Og man kan ikke skrue op og ned, eller hvad? Det var det. Det skal være isen. Der er noget galt her. Den er ikke fast nok. Jamen, jeg står ved at anrette, og min fromage er, som den skal være, og min is synes jeg fungerer, og så skal jeg ligesom have min marengs på, og den er bare skilt. Det ligner, at der er flødeskum i den ene ende og vand i den anden, og det er lidt noget lort. Vi prøver. Altså, vi giver ikke op. Det er Masterchef. Og så må jeg bare skynde mig at putte det på. Skynde mig at brænde det, fordi i det mindste, når man så brænder det, så størkner det. Så er der kun 2 minutter tilbage. Den der sprøjtepose har jeg enormt svært ved at få hen i den rigtige ende. 1 minut tilbage. Tak. De her, så er desserten serveret. Det her, det ser rigtig, rigtig skidt ud. Så er der 30 sekunder. Holy motherfucking shit. Mathias, så smager vi på din. Velkommen. Kasper, han griner. Og så tænker jeg, fuck. Mathias, Ja. du har aldrig lavet citronfromage før. Nej. Og du har helt sikkert aldrig lavet en grillet citronfromage før. Jeg har heller aldrig lavet marengs. Nej. Og det har jeg faktisk stadigvæk ikke. Den marengs der, den er lige så lang fra en marengs, som noget kan være, nærmest. Der er én ting, der gør din dessert ret unik. Det virker som om, at du har forsøgt med alle ting, du har i den, at ramme den samme konsistens. Ja. Der er noget, der er lidt citron, noget, der er lidt brændt, noget, der er et eller andet. Det gør i forhold til, når man smager på den, det er, alle smage flyder sammen. Men en ting skal du virkelig have point for. Du holdt dampen højt. Ja, det gør jeg. Og du mener selv, det smager godt. Men det smager skide godt. Sådan. Mathias, det der er vigtigt når man laver sådan en simpel dessert som citronfromage, at der er forskellige konsistenser og lidt forskellige temperaturer i, sådan så du får koldt, varm, blød, sprød og det hele. Det eksisterer ikke i desserten, vi har stående foran os. Nej. Pia, så prøver vi at smage din. Velbekomme. Jeg er så nervøs, og jeg kan slet ikke holde ud og kigge på, at de sådan dissekerer min dessert. Pia, en af de allervigtigste ting, når man laver dessert, det er i virkeligheden at styre konsistens og temperatur. Det var sådan set det, Mathias lige har givet os et soleksempel på, hvordan man ikke kontrollerer. Du har nogle af de samme problemer, som han har, men det lykkedes dig meget bedre at få de meget fine smage, du har i tingene, adskilt. Alt, der er bedre end Mathias, er godt nok. Nogle af dem løber sammen.
hvilket gør, at man ikke rigtig kan registrere dem. Til gengæld så har du fået lavet en rigtig god marengs, hvor man virkelig kan smage, at jeg synes, at din vanilje, den virker som om, den har fået en lille bitte smule smag af det, vi godt vil have, nemlig grill. Vilke står og roser mine marengs. Jamen, hallo, så bliver det ikke smukkere. Det er et okay bud, den her citronformage. Du kan smage citronen. Det kunne måske godt være grillet en lille smule mere. Du har fået ikke fyldt for meget i skålen, så der er noget at sætte sig, så du stadig har konsistensen af fromage. Og jeg synes, din vaniljemarengs er okay. Den smager af vanilje, og den har en fin konsistens. Tak. Tak for meget. Velbekomme. Amin, så smager vi på din. Du har faktisk fået lavet en meget okay marengs til din. Den har også noget sejhed, som en italiensk marengs skal få. Jeg mangler en lille smule af den her grillede smag i forhold til vaniljen. Da du stod og piskede is, der har du enten hældt det for meget ude i kanterne, eller nede i midten, eller et eller andet. Men da jeg kiggede på din skål, så var der en temperaturforskel, og vi snakker altså en skål, der er så stor her i diameter. Fra midten af den skål og ud til kanten, på omkring minus 50 grader. Det herude, det var stenhårdt, og det herude, det var sådan en dejlig lille sø af is. Ja. Så der er et eller andet, der er gået galt, da du skal piske den. Du har ikke fået vendt det hele ordentligt rundt, og det gør også, at din is ikke får konsistens. Jeg synes, at isen, som Kasper er fint sagde, den forsvinder, og din smage smelter også sammen. Jeg synes ikke, man kan fornemme citronen i fromagen og de her ting, men din marengs er okay. Henrik siger, at min marengs er okay. Det er dejligt, fordi den så også rigtig ud, og der var godt med vanilje i, og jeg havde holdt temperaturen og sådan noget, så det var dejligt, at der var noget, jeg kunne. Amin, du startede lidt ud bagerst i feltet, kan man sige. Du havde 5 minutter mindre end de andre. Jeg synes, du valgte noget rigtig fornuftigt i forhold til at skulle indhente dem. Nemlig, at du satte din husplads i blød som den allerførste. Derfor så kan man sige, det er kedeligt at konstatere, at du ikke har fået noget særligt optimalt resultat ud af den, fordi det, der er serveret her, er fuldstændig flydende. Okay. Kære venner, jeg er sikker på, at I er helt enige med os, når vi siger, at dessertkøkkenet, det er et utroligt teknisk krævende køkken. Især, når det foregår på en grill. Jeg synes, vi skal sige tak til Henrik, for at han gad at bruge dagen sammen med os. Ja. Tusind tak. Tak for den her gang. Tak for den gang. Tak fordi jeg måtte komme. Hej. Held og lykke med det. Tak. Der var hård konkurrence i den her sidste afgørende konkurrence, der altså gælder de 2 pladser videre til finaleugen i MasterChef Grill. Jeg bliver nødt til at sige med det samme. Der var ingen af jer, der ramte den dessert, Henrik viste jer. Men der var dog nogle af jer, der gjorde det bedre end andre. Den, der har leveret det bedste bud på desserten, og dermed tager den første plads videre ind i finaleugen, det er... Mine hænder, de er lige så svedige sammen med det her glukose noget. De er så fedtede og klistret sammen, og jeg er så nervøs. Det er dig, Pia. Yes. Jeg har vundet alle konkurrencer. Det er en strike, jeg er ude i her, eller noget andet. Det er for vildt. Jeg er så stolt og så glad. Så står vi her igen, ja. Eller så står jeg her igen. Mathias, Amin, I står 2 mand. Der er kun plads til en af jer i finaleugen. Den af jer, der dog leverede et resultat, der var lidt bedre end den andens, og dermed er videre til finaleugen, det er... Jeg håber rigtig meget, at dommerne siger mit navn. Det vil jeg blive rigtig glad ved. Så det er enten bliver jeg glad, eller bliver tudefjæs. Hvis det slutter nu, så er det okay, fordi så er jeg stoppet, mens legen var god, og legen har virkelig været god. Det der er, Amin. Tillykke. Tak. Tillykke. Så det var en hyggelig. Det har fandme været hyggeligt. Hold nu kæft, jeg synes både mit hjerte bankede, og jeg stoppede med at trække vejret, og sådan der. Så udløb badebilletten. Ja, det måtte jo komme. Altså, jeg har jo været med på et hængende hår hele ugen. Mathias, skal man ud, så kan man så godt gøre det med et brag. Og det må man sige, den sidste præstation, som du gjorde her i MasterChef Grill, det var lige præcis, hvad det var. Det har været en stor fornøjelse at have dig med, men nu går det ikke længere. Nej. Jeg må bede dig, læg dit forklæde og sige farvel for den her gang. Jeg har lært en masse nye ting, og så har jeg lært en masse om, hvad jeg ikke kan finde ud af. Så jeg skal hjem og... jeg tror, jeg skal hjem og købe mig en ny grill. Elvis has left the building!
på mandag i MasterChef Grill. Dagens udfordring, det er en stafet. Og det er sjovt nok i det italienske køkken, I skal starte i dag. Den pizza, jeg vil lave, den skal jeg være helt sikker på, at jeg kan have for mig selv. Luk spjældet, Joachim. Alt, hvad man serverer på en tallerken, det skal kunne spises. Nu bestemmer jeg selv, hvem der skal op og tage en bid. Der skal næsten basilikum på alle pizzaer. Altså, der kunne have været 3 ting på den her pizza, og så havde den været stærkere. Det er Mark, du skal ikke være ked af det.